I dag er der fire måneder til, vi møder et fransk mandskab i Rusland. Vores sidste gruppekamp ved VM. Og måske jo det, der kan blive afgørende for, om Danmark skal spille 8. dels finale en lille uge senere. Vi bruger dagen i dag på at kigge meget nærmere på franske mandskaber. Det gør vi i fællesskab med Jonas Hebo Rasmussen. Velkommen til dig. Tak fordi du er med, Jonas, i vores landsholdsstudie her. Og så også tak skal der lyde til Danske Spil, som gør de her udsendelser muligt og betyder, at vi hen over foråret kommer til at have meget mere fokus på VM, blandt andet for studiet her i forskellige formater og live og live fra landsholdslejren og alle mulige andre uh, spændende ting. I dag, der skal vi kigge lidt mere på vores modstandere. Og uh, hvis jeg bare smider, hvis jeg name dropper. Frankrig til dig, til at starte med. Hvad er så det første, du tænker på, når du tænker fodbold? Så tænker jeg på VM 98 og EM 2000, som var lidt det, jeg voksede op med, og var de første slutrunder, jeg så, hvor de havde nogle fantastiske spillere, og nogle, nogle fantastiske hold, og, og nogle helt vilde karakterer i den, i den startlinje, den trup, så, så det er et land, man er vokset op med, og, og siden da har de haft nogle, nogle helt vanvittige spillere, og det er som om nu, er, at, at talentmassen piker, og, og det er jo helt voldsomt, så mange hold, at de, de kan stille op med, hvis hvis de, hvis de, måtte til VM, og det bliver måske en af de sværeste trupper for, for selve landstræner at barbere ned til, til de 23 mand, der er lovlige at have med. Ja, man måtte slikke sig lidt af munden dengang i, i 2000, da de hed Zidane, Trezegé, Henri, Thuram, Deschamps. Der var, der var uhyggelig mange gode fodboldspillere på de hold der, ikke? eller på det hold. Slikker man så lige så meget af munden nu, når man kigger på deres profiler? Ja, det synes jeg faktisk, man gør, men det er på en lidt anden måde. Altså, jeg synes ikke, at karaktererne er lige så stærke. Altså profilerne, som især du nævner, Thuram, Deschamps og, og Zidane, der synes jeg måske ikke, at Varane, Griezmann og, og, og hvad hedder han, Pogba er oppe i hele samme eh, karakter og måde og, og styre kampene på og sådan noget. Men, men talentmæssigt og kvalitetsmæssigt, der, der er der få hold i verden og måske ingen, der har så meget bredt i kvalitet som Frankrig har. Lad os få dem kastet op på vores VM-barometer, som jo er fra 10 til 1 af skalaen, og øverst er der VM-klasse, og så bliver det 9 Champions League derefter. 8. Premier League-niveau, 7. Bundesliga, 6. Ærste division 5. Superliga, 4. Weikaufsliga, 3. Divisionsliga, 2. Sønderliga, 1. Skolegården. Så man kan sige, at hvis du er helt vild med dem, så lægger du dem op på en 10, Jonas, og hvis du ikke bryder dig så meget om dem overhovedet, så lægger du dem ned på en 1. Er. Og for en god ordens skyld, så skal jeg jo lige sige, at vi har fået placeret i tidligere udsendelser Peru og Australien. Peru havde du på R-divisionsniveau, det er en 6. Er på skalaen. Australien lagde du på en 5. Superliga-niveau, og så har du placeret Danmark i punkt 7, der er Bundesliga-niveau. Ja, og jeg synes, at Frankrig de er lige nogle niveauer over det. de er et af de lande, som efter VM formentlig kan komme op omkring VM-klasse. Jeg vil sige, at nu ligger de på, på Champions League, og 9 ud af 10, de har spillere, der, alle sammen er, er stort set på vej frem i deres karriere. Det er meget få af dem, der har peaked, så, det er et land, der, kan blive en magtfaktor i, i slutrunden mange år frem, og det kan godt være, at det her VM det bliver startskud til det, efter at de fik andenpladsen, da de selv afholdt EM for forrige, forrige sommer. Er det ved at blive den her fodboldmæssige Sværvægter igen. Ja, der er i hvert fald sket noget i fransk fodbold, også med, med Paris Arrangement, der, der har investeret rigtig mange penge og bruger franske spillere. Unge Mbappé, de har købt for mange penge, men de har også Rabiot, der formentlig kommer med til slutrunden. Det samme gør Lyon og Marseille, der bruger franske spillere. Og, og så lidt lige meget, hvilket store land eller liga du kigger på, så har de bedste hold nogle franskmænd i truppen. Så, mm. så det kommer til at være en, en væsentlig magtfaktor, både i klubfodbold og, og landsholdsfodbold. Og du siger jo også, hvis vi kigger på VM-barometeret her og ser, at der er øh, to pladser til forskel på Frankrig, og så er det, du vurderer til at være det næstbedste hold i gruppen, nemlig øh, Danmark, som får karakteren 7. Øh, øh, hvad, øh, Altså ikke karakteren 7, men ligger på en 7 på, ja. på, på skalaen der. Øh, det er jo umiddelbart også noget, der taler for, at, at du ser dem som et, en ret sikker gruppe. Jamen jeg, ja, generelt der tror jeg, at den her slutrunde kommer til at bære præg af, at de bedste lande har nogle helt vilde spillere for tiden, og, og stort set alle de store lande har nogle stjerner, og, og Frankrig har nogle, der bare skiller sig ud, og der er flere af dem i, i stort set alle pladser og alle, alle kæder af truppen. Så, så de kommer ret sikkert videre fra gruppen, det er jeg næsten 100% sikker på, og, og jeg kunne også godt forestille mig, at det, det er afgjort efter de første to kampe. Hvad, hvad vil det her øh, franske mandskab gerne? De har jo vanvittigt mange strenge at spille på, øh, går ud fra. Altså, hvad, hvordan øh, får vi dem at se til sommer, tror du? Det er faktisk det, der bliver rigtig spændende, fordi lige præcis det leder de stadig efter. Øh, de kan godt lide at spille med, med Griezmann, der, deres profil, som, som hængende angriber, men med lige præcis nierpositionen er, er stadig usikker om det bliver Oliver Giroud, der kommer i gang i Chelsea, øh, Lacazette, der kommer ordentligt i gang i Arsenal, eller om man måske skulle skyde stjerneskud, Mbappé helt frem, men, mm. men der er også mange kandspillere, og så det kræver så, at når Griezmann kommer op og spiller på No.7 midt, at, at du ikke har plads til både Matuidi, Pogba og, og N'Golo Contessa. Så det er et pustespil, der skal gå op, og man leder stadig lidt efter, om man skal spille med den ene eller anden formation, fordi at Griezmann er allerbedst, når han spiller sammen med en anden indgriber. Vi skal kigge lidt nærmere på holdet og dykke lidt ned i nogle af de stats, som vi har fundet på. Uh, og vi kan se, at de er placeret på en uh, 9. plads på uh, FIFAs uh, verdensrangliste. De har jo uh, en førsteplads fra VM i 98 på hjemmebane som deres bedste VM-resultat. Så har vi en uh, head-to-head-record mod dem, der hedder 6 danske sejre, en enkelt uafgjort og 8 nederlag. Ikke så tosset endda. Og så er cheftræneren jo Didier Deschamps, som uh, har haft stor succes som spiller og også som træner efterhånden, må vi sige. Uh, og, uh, det er et hold, som jeg vil ikke sige er borget af, men vi har i hvert fald udnævnt det, Antoine Griezmann som er den største profil. Ham kommer vi til at tale lidt mere om senere også, men hvis du kigger på de her stats, så, ja, så er de jo egentlig ikke så langt fra os på, på verdensranglisten Jonas. Nej, det er de ikke. Det er selvfølgelig også et land, der, der over de seneste år ikke har spillet så mange betydende kampe i og med, at de var, de var sikre på at være med i, til EM, da de selv afholdte. Og faktisk den her vm kvalifikation har de haft nogle, nogle kampe, der, der ikke har været så gode som, som deres kvalitet eh, berettiger. De, de kørte godt nok eh, Holland ud af, ud af brættet, men havde problemer mod Sverige og havde faktisk også eh, relativt store problemer med Luxembourg på udebane, så, som var en kæmpe sensation. Så, så det er et hold, der, der spiller 0-0 0-0 mod Luxembourg, og det, hvis de spiller 100 gange, burde det ikke kunne lade sig gøre. Nogle af de 100 gange, så det, det er fuldstændig vanvittigt. Men, mm. Og det er selvfølgelig også noget med den her ranking at gøre, hvor nogle af de andre hold, der ligger over dem, Brasilien, Tyskland, Argentina mm. osv., så videre, så videre, bare har vundet og vundet og vundet. Så ja, måske ikke Argentina, men især de andre. Så det er et hold, der selvfølgelig ikke kigger så meget på den her FIFA-ranking, men de er blandt de, de 4-5 største favoritter til at vinde den her VM til. Nu sagde jeg lige, at Didier de Deschamps har gjort det godt øh, som spiller. Det er indiskutable tror jeg og vel også som træner, han har i hvert fald nogle store resultater. bag så har jo vundet, nej, blev nummer to i Champions League med Monaco helt tilbage i, i starten af nullerne og så jo altså ført øh, før Frankrig til, til det her EM søl på hjemmebane. Men er det godt nok det han har gjort, hvis vi kigger med landsholdsøjne. Det er jo vanvittigt at kritisere et eller andet det, sted en anden plads ved EM. Det ja, er det, det. godt nok. men jeg, når du tager i betragtning af, hvordan EM-slutrunden forløb, øh, så virker det til, at franskmændene var tilfredse med alt andet end nærmest lige finalen, fordi det var ikke prangende hele vejen igennem puljespillet. Øh, du kørte nemt over Island i kvartfinalen og, og var også nemt over 8 finalen men, men semifinalen var, var tæt mod tyskerne, hvor det var måske der, at de peakede, og, og, så at man tager til Portugal, hvor man ikke rigtig kunne få dem åbnet op, dag uden uh, Cristiano Ronaldo, der gik tidligere. Mm. Så det var jo en, en kæmpe skuffelse på hjemmebane, og, og, det var jo nærmest til, at selvom det var EM, at man skulle gengive, da man vandt på hjemmebane i, i 98 til selve VM. Så, mm. så det var en stor skuffelse, og det var et hold, der var, der var halvt bygget op, fordi at det var sidste chance for mange af spillerne, og, og, det er som om, der, der er virkelig kommet et, på mange steder et generationsskift, og spillere, der trådte mere i karakter, især en, en cantet, der er blevet en endnu større profil, end, end, han var under EM, hvor han kom lidt ud på bænken til sidst. Men jeg synes jo også bare, at jeg husker også det der EM indimellem, at selvom de Selvom de kom langt, som øh, jeg vil ikke sige uforløst for dem, for det er det jo ikke. Men der var nogle af kampene, de, de åbner mod Rumænien, ikke? hvor det er, er det Paget, der, Paget, der har der, den der op i krogen ja. i 89 eller sådan Ikke? Det, det, var ikke, det var ikke kønt jo. Men det var nemlig det, at du, du, du var meget afhængig af, af enkeltmandspræstationer. Og det var blandt andet den kamp, du nævner, men også i 8. hvor du kommer bagud til, til Irland. Øh, og så er det faktisk Griezmann, der redder med, med to mål. Og, og det er at først der egentlig, at Griezmann, der jo bliver topscorer til den slutte, der virkelig der piker i de afgørende kampe og laver også to i semifinalen mod, mod Tyskland. Men det var man lige øh, ramt for højt niveau mod tyskerne, og man kunne ham ikke op på, på, det samme høje niveau, i, hvor man var, man var store favoritter mod Portugal, der jo var nærmest gået til slutrunden med, med Luther det. også øh, til finalen med det. Så, så, det var en skuffelse, og det var, det var et hold, der, der, under VM jo har haft lidt, lidt anderledes resultater, der har været, mm. der har været ude i puljespil nogle gange, du har været i kvartfinalen, men, men, der har været lidt langvejs undervejs, så det var muligt på hjemmebane at, skulle pike her, og, det kan så være, at det er bygget op til, at der, der sker noget, men det er et hold, der er leder, som jeg er inde på, fordi at der er kommet nogle, nogle vanvittige talenter frem i Mbappé, Dembélé, øh, mm. Martial, øh, Lemar, du kan nærmest blive ved, men, men hvor er der plads til dem, og der er i hvert fald ikke plads til alle sammen på samme tid. Er det godt nok for arbejdet, eller hvad man kan sige, af, af, det chance, altså at, at, det stadig leder, det som du også var inde på, så det her er jo en ting, EM på hjemmebane øh, i 16, men, men... de har, også, de har også vagtet en smule på vejen her til den her slutrunde i en pulje, som kvalifikationsgruppe, som ikke nødvendigvis var den sværeste, de kunne være ind i. Jamen det, jeg tror, problemet for ham er, at det, det er jo et luksusvurkning, men det er, at der er spillere, der på forskellige tidspunkter i deres klubkarriere har gjort det så godt, at du ikke kan undgå at tage dem med på landsholdet. Så du har ikke haft den der den der stamme, altså Kanté var den første, der var så god i Leicester Chelsea, at du kunne ikke undgå at tage ham med. Han blev spillet ind og, overtog lidt Mathieu D's plads under EM, men, men så var det ikke rigtig godt med ham og Pogba, så var Mathieu D lidt ind igen. En Kylian Mbappé, der, der kom nærmest ud af ingenting, selvfølgelig fordi han var så ung for Monaco, mm. og, og, har været så at han har været nødt til at blive spillet ind det samme med Thomas Lemar og nogle af de andre Monaco-drenge. Så, der har ikke været den der stamme igennem holdet, som du ser på for eksempel Brasilien, der jo nærmest spillet med samme startopstilling de seneste tre år. Så på den led, der, der, har han haft et problem i med, at han har været nødt til at se på dagsform, og, og alligevel har han jo stadig troet rigtig meget på en Musa Shizoko, der ikke kan komme på holdet i Tottenham, og, og en Payet, der, der havde problemer med West Ham, der er en stor profil i mig nu, men, men, det er, hvor er balancen, og det er den, han har et par måneder til at finde nu, om det skal være de unge hotshots, eller om han skal have sin, det, man kan måske kalde hans egne spiller, han har troet på over flere år. Et hotshot, det er i hvert fald helt sikkert, at det har det i Antoine Prisma, som vi har udnævnt i hvert fald til holdets profil 26 år. Spiller i Atletico Madrid og FC i København har allerede gjort bekendtskab med ham i år, og det var ikke så hyggeligt. og han har 49 landskampe, scoret 19 mål, og så har han prøvet VM før også, har faktisk spillet fem kampe dog uden at score, og fik debut tilbage i 2014. Ham her, hvad er han for en hvad er det for et niveau, han leverer på, når han er bedst? Det er et af de højeste niveauer i verden, og det er en virkelig erfaren 26-årig, du er selv inde på. Han spillede fem kampe til seneste VM, men der var han en ung gut, der, mm -hmm. der var gemt lidt væk ude på kanten fra Frankrig, som, som jo kom helt til kvartfinalen til den, men, men hvor han ikke rigtig peakede, og så, så var det, at det tog fart i Atletico Madrid, og han var med til, til, deres Champions League, ikke titel, men finaler, og, og har været en, en fantastisk spiller i La Liga. Og, og det er, som om, det, her på den seneste års tid, har der været lidt for meget at snakke om, hvor han skal hen næste gang, og hvad der sker, mm. ske. Men, men det er en spiller, der er de sidste på måneder virkelig har fundet niveauet igen. Og, og især FCK har jo, har jo virkelig set, hvad, hvad han kan gøre mod, mod, mod hold af den, den kaliber. Men med det, der så er ved ham, det er, at han kan gøre det mod hold i, i alle slags kaliber i hele verden. Der er ikke noget, der, der er for højt til ham. Hvad er det, der gør ham så farlig? Jamen det er, at han kan lidt af det hele. Han er jo ikke den største fyr, hverken fysisk eller, eller, eller i hovedspillet, men, men han er rigtig dygtig til at bevæge sig rundt på banen. Han kan både ligge op, han kan både score, han kan løbe dybt, og, og han er også rigtig dygtig i selve kombinationsspillet. Så han er en, han er en meget komplet spiller, og, og så er det, at han er lidt atypisk de andre franskmænd, som, som er virkelig dygtige i, i hvert fald de offensive, virkelig dygtige i, i én spidskompetence. Giroud, der er vanvittig i hovedspillet, Mbappé i, i farten og Lemar i skuddet, der har han lidt en kombination af det hele, og det gør, at han, han selvom han måske ikke på spidskompetencer, i, selv selve de enkelte ting er den bedste for Frankrig, så har han lidt af det hele, og, det der så gør, at han har, lidt af det hele, han har lidt af det hele på et rigtig, rigtig højt niveau, og det gør, at han er, han er for mig deres største profil. Og lad os bare få ham placeret så for en god ordens skyld på vores VM-barometer, som altså spænder fra 10 til 1. den højeste, den højeste, sige, den højeste karakter du har taget i brug, det var 9'eren, det var til det franske mandskab, Champions League-klasse. Nu er jeg lidt spændt på, om vi får en 10'er på Griezmann her, eller hvad? Nej, han står rigtig godt til det franske landshold, og han er, han er lige under VM-klassen. Der er også enkelte spillere i verden, der er over ham. Og, og ellers ligger han i det der felt, hvor jeg også synes, vi har for eksempel en Christian Eriksen, men, mm. men der er virkelig mange dygtige spillere på det højeste niveau, vi både ser i de største ligaer og i Champions League, som, som ligger og lurer under det, man kan kalde verdensmesterskabsklasse. For mig er der måske kun til to op i den, og så ligger de andre lurer og er klar til at tage det skridt. Og, og der må man sige, at VM i Rusland er, er den bedste måde, du kan tage skridtet på. Og man kan sige, at især Antoni Griezmann, han har brugt sin landsholdskarriere under EM til at tage skridtet op fra måske det, vi vil i den her... Øh, kalde for Premier League til Champions League-niveau, og det må man sige, at han gjorde, så, så han er på vej mod det næste skridt, og det kan både være, at det bliver med landshold eller med et klubskifte efter VM. Så du placerer ham på en øh, 9'er yes. Champions League-niveau? Ja. Og det er jo over, må man sige, de øh, andre spillere, som du har placeret. Aaron Moy havde du på en øh, 7'er, som er Bundesliga-niveau, og så øh, Jefferson Fafan Perus øh, profil øh, på en, øh, en 6'er æresdivisionsniveau for en god ordens skyld, lad os bare lige få matchet Griezmann op over for en dansk spiller, som du også har nævnt et par gange nu, Christian Eriksen. Jamen, hvis vi udelukkende ser på barometeret, så vil jeg også sætte Christian Eriksen på nier. Men det er to, der... Der er tæt på samme alder, der er kun et år til forskel i overgang, og, og det er lidt inde i den samme, for de spiller på, på to hold, der ligger lige under de bedste hold i deres liga, men de, især i år Tottenham gør det rigtig godt i Champions League, Atletico har gjort det helt forrygende de seneste sæson. og der er de kæmpe profiler, og de er blandt de to bedste for deres hold. I Tottenham er der Eriksen og Kane, der er de første på holdkortet, og... Og i, i Atletico er Griezmann helt sikkert den allerførste mand på holdkortet. Så, så det er to spillere, der er blandt de, de 15-20, i hvert fald lige i øjeblikket, bedste spillere i verden. Og hvem hvem tror du bliver, ja, måske ikke, man kan sige, hvem der bliver mest afgørende af, af de to? Fordi de kan jo blive afgørende på mange måder. Ja. Men øh, hvis man tager Griezmann øh, over for, for Eriksen, altså på, på de her kampgørende situationer, det er jo assist, det er, det er mål og, og sådan noget, altså hvem er de to, ligger umiddelbart til at komme bedst ud af VM. Det synes jeg, Anthony Grismann gør, på grund af også det hold, han spiller for, og på grund af, at han, han har den der slutrunde-erfaring, som Eriksen måske ikke helt har på samme måde. Men det er jo så der, jeg synes, Christian Eriksen er steppet op. Han har jo lavet vanvittige mål for os i kvalifikationsnævningen, mm. og virkelig mange af dem. Han har også gjort det for Tottenham. Så, så det, der så er, hvor jeg synes, Christian Eriksen er en vigtigere spiller for Danmark, end Grismann er for Frankrig. Og det har måske også noget at gøre med, at, at Frankrig, hvis det ikke lykkes for Grismann, så har de helt vanvittigt mange på tæt på det samme niveau som ham, der kan gå ind og udfylde. Det har vi slet ikke i Danmark, fordi der er Christian Eriksen bare og det er, det er al ros til ham at han er bare på et niveau, som ingen andre danske spillere mm. kan være med på. En sidste ting på Chris Martin. Du sagde det før, at han blev topscorer i 2016 VM. Kan han gentage den bedrift ved det her VM? Han er i hvert fald forventeligt en af de, de største favoritter til det, øh, og det, det, jeg synes, det det sagtens skulle lade sig gøre. Han kommer Frankrig sikkert videre fra gruppen, som jeg tror, så, så ligger der en 8. final, der, der kan blive svær, og det kommer bare ikke til at være ligesom EM, hvor de kommer relativt nemt igennem Så Så det er virkelig svært at spå men han er blandt de tre de fem største favoritter i min bog. Nu skal vi lige høre os selvfølgelig, hvordan det her hold det kommer til at stå i forhold til os selv. Vi møder dem jo i tredje kamp ved gruppespillet til sommerens slutrunde. Et opgør, hvor begge hold har mødt Peru og Australien inden. Så resultaterne der kommer nok også, kan man håbe, lidt til at betyde noget for, hvordan de to mandskaber vil stille op til det her opgør. Hvordan, hvad, hvad er vores chancer? Du har placeret dem højt på listen, Frank. Det er berettiget, synes jeg også, ja. selvfølgelig. Hvad er vores chancer mod dem? Er der noget sted, hvor vi kan gøre ondt? Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at i forhold til, til selve gruppen, er det der, vi har minimal chance for, for at tage et resultat. Og, og der, kan, der kan være forhold og ulemper ved, at det er tredje kamp, fordi... At hvis alt går som forventet, så står Frankrig med seks point, og, og forhåbentlig står Danmark med, med, mellem 3 og 6 point til, til den sidste kamp, så det kan være, at det hele er afgjort, men det kan også være, at det kun er for Frankrig, det er afgjort, og de så vælger, ligesom til EM i deres tredje gruppekamp, mm. bare at smide alle reserver over bord og, og lade dem spille den kamp. Og det er jo så det, det kan både blive en fugl eller en fisk, fordi de kan gå ud og præstere frit og vise sig frem, frem til de næste nok knockout-kampe, og det er jo så det der kan blive gå den ene eller anden vej, men men hvis jeg skal finde nogle svagheder i selve holdet, så synes jeg at det er ved deres backs. Hele deres aktier op gennem midten er på et helt andet niveau, men det er Xibril CDB for Monaco til højre, og venstre ligger stadig, og man lidt i tvivl om, hvem der skal spille den. Det kan være Corsavard, det kan være Lucas Digne, fordi at Mandi er skadet for, for, for Manchester City og nok ikke kommer i gang Så, så der vil jeg sige, at, at nogle overtalte situationer med eventuelt Sisto og Eriksen på den ene side, og, og nogle høje bolde eventuelt mod Josef Poulsen, Cornelius, hvem det nu skal være, kan, kan være en måde at, at skabe nogle ekstra chancer på mod, mod det franske landshold, fordi Lige præcis dengang, der må vi formode, at de kommer til at have bolden lidt mere end os. En sidste ting, vi lige skal vende, det er, hvis nu det her franske, mands, franske mandskab de kommer til at spille en kongeslutrunde, det kommer til at, at, at spille for Griezmann og gutterne, hvad er så øh, sådan det optimale output for dem? Jamen, så er det en gengivelse af 1998. Hvis alt spiller for Frankrig, så er der chance for, at de kan vinde verdensmesterskabet igen. Der er, der er, bare for dem det problem, at der er nogle lande, der kan det samme. Argentina, Brasilien, Spanien, Tyskland, måske et par til. Men de er deroppe i det felt, og hvis alt spiller for dem, så er der en rigtig god chance for, at de, de kan vinde verdensmesterskabet. Det vil jo, lad det være ordene på Frankrig, så er der ligesom også kogt op til, hvad det er, vi skal, skal op imod der. Det var vores tredje modstander i uh, gruppen. Hvis du ikke har set uh, de to uh, tidligere udsendelser, vi har haft, ja, så uh, er det altså ind på dbutv.dk, at uh, du kan finde dem og i relaterede videoer til uh, den her naturligvis. Husk også at følge uh, vores landshold på uh, Facebook, hvor der kommer masser af godt indhold frem mod sommerens slutrunde, ligesom vi i samarbejde med Danske Spil har sørget for, at vi herfra, uh, vores landsholdsstudie, kan uh, producere en uh, masse indhold, der uh, alt sammen leder hen mod sommerens uh, slutrunde. Så... Uh, vi håber bare at se meget mere øh, til dig derude, og vi kommer i hvert fald til at se mere til dig, Jonas Hebo, på et andet tidspunkt. Tak fordi du var med her. Det var en fornøjelse. Vi snakkes ved.